Hej bloggere, jeg har en glædelig nyhed til jer. Det er nu blevet muligt for jer selv at gå ind og redigere jeres profiler, hvilket jo kan være ret nyttigt. Det I gør, det er, at I er her på jeres kontrolpanel. Det er her, I kommer ind, når I er logget ind. Så går I ned under indstillinger, og så vælger I den, der hedder User Profile Widget. Og herinde, lad os nu forestille os, at det her billede ikke var her, der finder I så et billede ved at trykke upload, og vælg fil, og så vælger jeg lige et billede af Julie her, og så gør jeg det en lille smule mindre, fordi jeres user profile widget er kun cirka 270 pixels bred. Og derfor skal billedet her heller også maksimalt være 270 pixels bred. Hvis nu, at I har en eller anden fejl i jeres tekst, det kan være, at det er formateringen, der driller, eller et eller andet, så kan I tage teksten her og kopiere den, og så tage den, der hedder New Document, hvor I så kan indsætte den. Så skal I igen uploade billedet. Sådan. Og I kan se, jeg trykker bare på billedet en gang, så får jeg den her frem og kan justere. Sådan, billedets størrelse. Så siger jeg bare, gem ændringerne. Og så kan jeg for eksempel sige, besøg websted. Og whoopty, kan se, kommet fint billede på. Det er også her, jeg kan gå ind og redigere teksten, som står her. Og i det hele taget gør det lidt mere personligt. Så det håber jeg, I vil benytte jer af. Hej!